Velkommen til den her video. Jeg får ofte en del spørgsmål omkring, hvordan behandlinger hos mig foregår, hvem de er til, og hvad man får ud af det. Og det vil jeg besvare i den her video. Når du kommer til mig og får en behandling, starter vi altid med en kort samtale, hvor jeg fortæller lidt om underbevidstheden. Og så har jeg den her Healy, som er en energifrekvensmåler, så jeg kan måle dine chakra, som er det, jeg arbejder med. Og på den måde, så kan jeg gå ind og se, hvor du kan have nogle ubalance, og hvordan vi kan arbejde med det, så du også får nogle værktøjer med hjem, så du selv kan balancere det derhjemme. Så går vi en tur på Brixen, kommer under et tæppe, og så har jeg sådan en eye pillow, du får på øjnene. Jeg har en olie, der skal på, og så laver vi noget bevidst vejrtrækning, inden vi går i gang med behandling. Under behandling, så er det med håndspålæggelse, så jeg sådan rører rundt på kroppen og mærker ind i de her chakra. Under en behandling, der kan ske mange forskellige ting. For nogen, der er det, at de mærker varme, nogen ser personer, nogen begynder at græde, nogen begynder at grine, nogen snorker, og nogen spjætter. Og det er det, der er det fantastiske ved behandlingen, det er, at vi ved ikke, hvad kroppen gemmer. Men tingene bliver forløst, når vi giver slip og kan komme ned i kroppen på den her måde. En behandling, den varer omkring 35-40 minutter, og efter behandling, så går vi igen i sofaen, hvor jeg fortæller, hvad jeg mærkede, hvad der som kom til mig, og så trækker vi nogle kort. De er ret fine til lige at tale ind i det her, der nu engang fylder for dig. Jeg taler også ind i en del omkring energi, hvordan du kan bruge din energi, og hvor du måske bruger din energi forkert. Det plejer jeg at få god respons på, at det faktisk sætter en masse tanker i gang efter behandlingen, fordi at det sætter gang i reflektering omkring alt det, vi gør, og hvad skal man så gøre, når man kommer til en behandling med mig. Når du kommer til en behandling, så er det vigtigste, at du er åben for det og har lyst til at ligge der på Brixen. Hvis ikke, så er der ingen grund til at bruge din energi på det. Når du kommer til mig, så behøver du ikke at sætte ord på, hvad der er svært og hvad der fylder. Selvfølgelig, hvis du har lyst til at dele det med mig, så vil jeg rigtig gerne høre det, fordi at nogle gange kan jeg også hjælpe endnu dybere, hvis du har lyst til at dele. Og jeg oplever faktisk rigtig tit, at nogen har lyst til at dele, når de så først er her. Hvorfor virker det? Healing virker, fordi at kroppen og sindet igen bliver forbundet. Ofte så er det, at vi bliver forstyrret af den her hverdag, vi lever i, fordi det kører så stærkt, som det gør. Så vi glemmer at mærke os selv. Og de her behandlinger, de er virkelig, virkelig gode til at komme helt ned i kroppen og mærke, hvad er det herinde kalder på. Og behandlingen får også nervesystemet til at falde til ro. Et anspændt nervesystem gør, at vi sådan hele tiden er på vagt og har svært ved at gøre de ting, vi nu engang gerne vil, fordi nervesystemet spænder op. Vi kan komme til at tænke tanker, som ikke er gode for os. Når man får en behandling, så er det ofte, at man kommer i den her theta-tilstand. Og theta-tilstand, det er, hvor vi er i en dyb afslap, så vi sådan føler, vi er til stede, men vi går sådan lidt ind og ud. Vi mærker kroppen, og vi mærker, hvis kroppen den hopper, vi mærker, vi snorker. Jeg havde en kunde den anden dag, som siger til mig, det er da mærkeligt, jeg bare ligger her, og min krop den hopper og danser. Og det er præcis det, der sker, når kroppen den får lov til at give slip. Så er det de her gamle mønstre og vaner, de kan blive forløst, så der er plads til noget nyt. Det vil sige, at når vi får løsnet de her energiblokeringer, vi har mulighed for at være på en anden måde. Jeg har faktisk rigtig mange, som oplever en helt anden selvværd og selvtillid, efter de har været her. For det første får fjernet nogle af de her energiblokeringer, og for det andet fortæller ind i, hvordan du bruger din energi. Jeg plejer at anbefale en behandling 2 til 3 gange. Du kommer her hos mig, får en tid igen efter 14 dage. Første gang du er her, der ved kroppen ikke, hvad den skal. Så den kan godt have svært ved at falde hen. Anden gang, der vil det blive en helt anden oplevelse, når du ligger der på Brixen. Kroppen den ved, hvad den skal, så den har meget nemmere ved at give slip. Og tredje gang, der er den faktisk rigtig hurtigt nede i den her afslappende tilstand. Jeg har både de her til en behandling, og så har jeg de her forløb. En til en behandling er, hvor du kommer hjem til mig, får en behandling, snakker kort energi. I min forløb, der er det også en til en. Det er dig og mig, der har tiden sammen. I forløbet der er der 3 behandlinger. Der er 7 online samtaler, ligesom her, hvor vi taler sammen hver uge. Der er 2 olier, som er med til at støtte dig i processen. Til sidst i forløbet en makeover, hvor jeg bruger mine frisørskills til at klippe og bryn og vipper. Og hvis du er her, så er det 2 klip, der medfølger. I de her 1-til-1 forløb, der er det, vi arbejder meget dybere. Vi arbejder med mønstre og tanker. Der er små hjemmeopgaver, ikke noget uoverskueligt, men det er noget vejrtrækning og nogle øvelser til at gøre dig mere bevidst omkring dig. Hvem er forløbet til? Det kan være, at du har noget, som fylder på jobbet, eller fylder i parforholdet, eller noget helt tredje. Altså at blive bevidst om, hvor er det, du skal ind og sætte grænser? Hvor er det, du skal stige fra? Hvad er det egentlig, du mærker? Tit så er vi slet ikke bevidst om, hvad vi mærker.
Jeg har selv levet i mange år og bare gjort tingene uden at mærke efter. Og når vi mærker efter, så bliver det bare nemmere. Det er det, jeg virkelig gerne vil hjælpe dig med, at mærke, hvad der føles rigtigt, i stedet for, at vi skal tænke til det. Det er også til dig, som gerne vil have mere energi, og som har for mange tanker hele tiden. For mange tanker, det er med til at skabe uro indeni. Ofte er det jo fordi, at det er noget, vi skal tage hånd om. Men hvad er det? Det kan være svært at mærke. Og hvad er det, man får ud af forløb? Du vil lære dig selv at kende på et meget dybere plan, og du vil slippe gamle tanker og vaner, så du kan blive den person, du i virkeligheden gerne vil være. For ofte så er det, at vi kommer til at kopiere vores forældres mønstre, og det er måske ikke den version, du har lyst til at være. Jeg har tidligere hjulpet en, som ofte har været i forhold med mænd, som ikke har været ordentligt overfor. Og ofte så er det faktisk noget, vi selv tillader, for vi ikke sat vores grænser. Jamen så er det, det vil ske. Og det vil ske igen og igen, hvis ikke at du bliver bevidst om at gøre noget anderledes. Det er lige her, at et forløb vil være rigtig, rigtig godt, fordi at du bliver bevidst om, hvad vil du have, og hvad vil du tillade i dit liv. Alt i vores liv er noget, vi selv har tilladt ske, fordi vi ikke får sat vores grænser. Og lige det her med grænsesætning, det er vigtigste. Både over for os selv, men over for vores børn, over for vores kollegaer, over for vores partner. Det er så vigtigt at lære, og det er noget, vi kan åbne op for i kroppen. Jeg har også tidligere haft en kunde i forløb, hvor han begyndte at mærke arbejdet. Det faktisk drænede ham og hang ham langt ud af halsen. Det gjorde faktisk, at han lå vågen om natten. Og det handlede meget om, at han ikke fik sagt fra og mærkede efter. Der mærkede han, at jobbet faktisk ikke var noget for ham. Og han gik ind og sagde op. Det er ikke noget, jeg har guidet ham til. Det er noget, han selv har mærket, og så havde jeg stillet reflekterende spørgsmål til ham. Han beskrev, at det var en kæmpe lettelse, efter han havde sagt op. Allerede en måned efter, så havde han nyt arbejde på hånden. Og ofte så har vi rigtig svært ved at tage de her skridt, fordi vi tror, at vi skal have noget nyt på hånden inden. Men det er faktisk lige præcis omvendt energi, vi skal ind og arbejde med. Det er, at vi viser, at nu har vi afsluttet det her, og nu er vi klar til noget nyt. Det er præcis det, jeg også hjælper dig med. Alt i alt, et forløb, det er til dig, der vil blive mere bevidst, og som vil arbejde dybere med dig selv. Så er jeg her til at hjælpe dig, til at støtte dig på vejen, til at holde dig i hånden. Hør mere, så book en ugeforpligtende samtale, så kan vi se, om vi er et match for hinanden.